Popgun Battle. Mit navn er Kaka, a.k.a. Young Cactus. Donkey Sound forsanger i Full Effect sammen med farfar. Nonne farfar, a.k.a. bjørnedræberen, a.k.a. ham du ikke kan stole på. Bam, bam, bam. Sådan der. Det var alt kraftedet. To af dem. Okay. For helvede, mand. Hvorfor skulle du da godt gå i krig med farfar, hvis det skulle være? Ja, var den færdig, Sank? Pop, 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 pop! Nå, lad os se, hvad du kan. Du skyder efter roserne. Ja. Sådan. Fem og træs er de stærke. Jeg vil se ham. Jeg kunne få 32. Hold your head, double up. Hallo, revanche. Popgun Battle.